Hallo! Kunne I godt tænke jer at lære at wrestle, så er det mig, I skal komme til. Lucas The Freight Train Wrestling Skole. Det er der, hvor det sker. Jeg arbejder og er chef og founder for DCW, Danish Championship Wrestling. Vi træner 4 gange om måneden til den lille sum af 100 kroner. Eller hvis du selv bare vil prøve det, 30 kroner per gang. Når du er trænet færdig i selve træningen med det hele, og storylines og alt, så kommer du med på vores hold. For hver gang vi tjener noget, så deler vi det, og lægger hver en lille del af det. Jeg tænker 20% per person, det lægger vi til side, så vi har råd til at købe diverse ting, blandt andet en snackbar. Vi tjener mellem 400 og 1000 kroner per show, og hvis alt går vel, så har vi 3 shows om ugen. Det kan praktisk talt erstatte jeres lommepenge. Er du med? Så kom.